Man har lavet bryster større ved hjælp af brystimplantater i over 60 år, og man har aldrig nogensinde konstateret en sammenhæng imellem brystkræft og brystimplantater. Det er vigtigt at slå fast. Man besværliggør en lille smule selve undersøgelsen for brystkræft, og det er vigtigt at vide, at man kan godt få lavet en mammografi, selvom man har brystimplantater, men den skal suppleres med en ultralydsundersøgelse, for at man ligesom er undersøgt godt nok. Man har så inden for de sidste par år fået en lille mistanke til, at brystimplantater måske kan give en meget sjælden form for lymfeknude eller lymfekræft, som hedder anaplastisk storcellet lymfom. Indtil videre der regner man med, at det måske drejer sig om noget, der drejer sig om en ud af 30.000 patienter, der har den her, der kan få den her sygdom. Og i den forbindelse, der er der et bestemt implantatmærke, som er særligt under mistanke. Og det er heldigvis ikke det implantatmærke, som vi har brugt i alle årene, nemlig Mentor, men et af deres konkurrenter.